Det er vigtigt. Du mistede også din mor her for nylig. Hvordan har det været svært for dig i den periode? Jeg må sige, det er også lidt personligt, det spørgsmål. Jo, men det er sådan et uafklaret spørgsmål. Et spørgsmål, ja. Et personligt spørgsmål, ja. Hvor vi svarede her. Fordi I har også kendt til min mor i mange år. Ja. Hun var snart 90 år, og hun døde af alderdom. Ja. Og det var en meget smuk død. Så hvis det er én ting, vi kan være sikre på i livet, at vi alle sammen skal sige farvel til det her sted. Og hvis man kan ønske sig en skøn død, så er det den. No. Uden smerter og med familien omkring hende. Okay. I hjemmet. I Wien. Ja. Og I fik en fin bisat og så videre. Ja, tak. Ja. Altså, det var virkelig smukt. Og familien var der. Og ja. Nogle af hendes venner. Dem, altså, de er selvfølgelig også gamle nu. Ja. Nu er det så et stykke tid siden med titelfratagelsen. Nu er I så blevet græver. Ej, det er jeg ved. Okay. Ja, har du... holder os til Parkinson i dag. Okay. Nu fik du den ja, ja. Du kan ikke sige lidt om hvordan det er, når man ikke har sådan set lidt rent perspektiv. Ikke i dag. Altså, jeg er her. Ja. Kan du sige noget jobmæssigt på fremtiden, Alexander? Hvad der sker? Jeg har ikke noget med Parkinson at gøre. Men mindre jeg arbejder i forening, men... Det skal vi ikke. Nej, tak. Men ser vi dig igen til næste år? Ja. På samme gåtur? Ja, men mindre jeg ikke kan gå, så regner jeg med at være her til næste år. Jeg synes, der er bare sådan en skøn stemning her. Og folk er virkelig glade. Den der med en kombination af musik og rytme og glade mennesker. Og så kan man også se, man stiller også København så flot frem, når man tager turister. Gå forbi og tænke, hold da op, så ikke en spændende by, vi har her. Du bor jo lige i nærheden, tænker jeg, så du har du gået ruten forinden? Men vi gik den sidste år. Ja, okay. Ja, vi gik den sidste år, så jeg synes også, det er skønt at kigge op og se, hvad der sker ovenpå. Folk, der kigger ud af vinduer og hilser og tager billeder, så det er for mange lag, man er her. Nu talte vi lidt om den gruppe af veninder, du havde med. Du blev jo også fotograferet med dem. Jeg tænkte om jeg kunne få navnene på dem. Jamen altså, lad os gå hen senere og spørge dem. Ja. Det er jo den. Alexander, har du nogle sommerferieplaner? Må du spørge om det? Jeg vil sige, at vi har heller ikke noget med Parkinson. Nej, jeg ved det godt. Men, prøv at komme lidt ud over rammerne. Jeg skal tage snit herind der. Jeg skal nyde sommeren. Ja, herhjemme? Både herhjemme og i udlandet. Okay, skal I rejse sammen? Sønderne for eksempel? Ja, det skal jeg. Ja. Og det glæder jeg mig til. Ja. Jeg glæder mig til at rejse. Har det været et hårdt år, eller et godt år, et skidt år? Midt imellem et eller andet. Kan du lige sådan kort riste det op? Jamen altså, jeg kan bare sige, at jeg har haft bedre år. Okay, ja. Men jeg har det strålende. Altså, jeg okay. har skønne veninder, der er bakket op her ja. I dag. Det er en sag, jeg har arbejdet med og for i 26 år. Jeg er så glad for at være sammen med foreningen her, som jeg kender også rigtig godt efterhånden. Og jeg synes også, når jeg får for eksempel en ung kvinde, der kom hen og hilste på mig. Hun var, jeg tror, 33 år, da hun fik konstateret Parkinson. Ja, det er ungt. Ja, det er. Det er hårdt at høre, men grunden til, at de er mere yngre og yngre i dag, er fordi, man er dygtigere til at diagnostisere, så det er også noget godt.